Kære dig, tillykke med din udveksling. Hvor bliver det spændende. Du skal snart til at opleve og skabe minder, du vil huske for resten af livet. Du skal opleve et nyt land, et nyt sprog, madkultur, natur, natliv og venner. Og hvem ved, måske kommer du til at møde dit livs kærlighed. I så fald står vi klar i Ægteskab Uden Grænser til at tage en snak med dig, for der er mange ting, dig og din partner skal vide, hvis I gerne vil hjem og bosætte jer sammen i Danmark. For man tager det som en selvfølge, at man kan få lov til at bo i sit eget land med den, man elsker, men det er desværre ikke sådan. I Danmark har vi de strengeste regler i hele EU, og faktisk nogle af de strengeste i hele verden, når det kommer til familiesammenføring, og de regler spænder desværre ben for helt almindelige danskere som dig. I denne video vil vi gerne introducere dig til nogle af reglerne for det, som man kalder for familiesammenføring, hvilket er det, du skal søge om, hvis du skal flytte til Danmark med en partner, der ikke har et EU-pas. Hvis du bliver smaskforelsket i nogen, der ikke kommer fra et land inden for EU, og I tænker, I skal bo sammen i Danmark, er der en lang række regler og krav, som både du og din partner hver især skal leve op til, og så nogle krav, I skal leve op til sammen. Først og fremmest kommer spørgsmålet: har du penge? Det er nok de færreste studerende, der vil sige, at ja, de har en masse penge stående på deres bankkonto. Men det er nu sådan, og for at kunne blive familiesammenført, så skal I have 113.823,30 kroner stående på en konto, som I er villige til at låse væk i op til 10 år, som en sikkerhed i tilfælde af, at din partner skulle gøre noget, der koster kommunen penge. I skal også have 8.575 kroner til rådighed, for det er det koster at søge om familiesammenføring i første omgang, og den tilladelse skal forlænges 2 år efter, så husk at have nogle penge til overs. Apropos penge, så må du ikke have modtaget kontanthjælp eller anden social ydelse op til 3 år, før du søger om familiesammenføring. Så skal I også leve op til det, der hedder boligkravet. Jeres bolig i Danmark skal enten have en størrelse, hvor der er maks 2 personer per beboelseslokale eller 20 kvadratmeter per person, og så skal I have en lejekontrakt på minimum 2 år eller ubegrænset leje. Boligen må heller ikke fremgå på den liste, som politikerne kalder ghetto-listen. Det vil sige, at det ligger i et udsat område. Og så må du selvfølgelig ikke være dømt for vold mod en tidligere partner. Nå ja, vi skal også huske alderen. Dig og din partner skal være mindst 23,5 år gamle, når I søger om familiesammenføring, og så skal I selvfølgelig være sammen med egen frivillige. Udover det skal du som dansker have en tilstrækkelig tilknytning til Danmark. Hvad det betyder er, at du skal have læst mindst 6 år din uddannelse i Danmark, hvoraf det ene skal være på et højere niveau end 9. klasse, og du skal kunne fremstille en dansk afgangseksamen. Ja, det er ikke nok med et dansk pas. Hvis du af en eller anden grund ikke skulle kunne fremstille dette, så skal du op og betale for en dansk 3-prøve. Du skal også meget gerne have arbejdet fuldtid i Danmark i 5 år og have en videregående uddannelse, og når det kommer til din partner, så skal din partner også gerne have noget erhvervserfaring med sig, mindst et års videregående uddannelse og nogle sprog med i rygsækken, og så skal de lige have været på besøg i Danmark mindst en enkelt gang før, at I søger om familiesammenføring. Hvis alt det lyder uoverskueligt, så skal I måske overveje at smutte forbi et andet EU-land, før I vender snuden hjem mod Danmark. Så kan I søge om familiesammenføring og ophold under EU-reglerne. Det er gratis at søge om. I skal blot bevise, at I kan forsørge jer selv, og vejen mod permanent ophold er 1 million gange lettere. I Ægteskab Uden Grænser ønsker vi ikke at afskrække dig. Du skal altid vælge med hjertet. Det her er dit liv og din fremtid, og det skal du bygge med den, du elsker, på trods af tossede regler. Vi ønsker blot at være her for dig og din partner og støtte jer i jeres vej mod et godt liv sammen i Danmark. Del gerne den video og stil krav til politikerne, så vi kan gøre op med #tosseddanske regler. Kærlig hilsen, Ægteskab Uden Grænser.